Bedste måde at komme i gang med det, det er at få lavet en overordnet vurdering. Er man i risiko for skybrud, er man i risiko for stormflod. På vandet kommer, der kan man gå ind og tage sin adresse ind, og så kommer man med en overordnet vurdering af det. Derefter så kan du lave din egen vurdering. Kig huset igennem, helt fra toppen med taget, ned igennem konstruktionerne og til terrænet. Kan vandet løbe væk? Er der nogle steder, det meget nemt kan løbe ind i huset? Og er du den mindste i tvivl, så er der en tredje ting, det er at få fat i en fagmand. Der er mange forskellige, der kan hjælpe med at kigge på huset, finde frem til de rigtige løsninger, hvis der er behov for det. Det har du selv. Det er dig, der står for ansvaret med alt, hvad der er inde på din grund. Når vi kommer ud på den anden side af matriklen, så kan vi kigge andre steder hen. Kommunen sætter nogle krav til, hvilket niveau, der skal kunne håndteres af regnvand. Og så er det spildevandsforsyningsselskaberne, der skal sørge for, at kloakkerne nu også kan aftage den mængde vand. Men inden for matriklen, der er det dig selv, der står for det. Der er ikke en egentlig facitliste til, hvordan man sikrer sit hus. Det er fuldstændig afhængigt af beliggenheden af huset, hvordan grunden ser ud og hvordan husets konstruktioner er. Så man bliver nødt til at kigge på tag, på tagnedløb, på selve terrænet og kloakkerne. Alle de her ting skal spille sammen, så det vand, der kommer ned, skal kunne komme væk fra grunden. Men der er også vand, der lander på selve grunden, og det skal man også sørge for, ikke løber hen mod huset og ned i eventuelt kælderskakter eller lysskakter, eller worst case, endda ind ad en stuedør. Sikring mod stormflod, den er straks noget sværere end ved f.eks. skybrud. Det er store mængder, der kommer, og det allerbedste, man kan gøre, det er samarbejde med naboer, med kommuner og med beredskab. Der er nogle steder, hvor det vil være muligt ligesom at omkranse huset, enten med noget dige eller noget dæmning, eller der er andre tekniske, lidt større løsninger. Men samarbejdet, det er det absolut vigtigste. Og så når, hvis det kommer, så sørg for, hvis man har en kælder, ikke at have dyrebare, vigtige ting liggende. Få dem op, væk fra kælderen. Til at starte med, og det allervigtigste, bliv ved med at få informationer. Hold dig opdateret på nyheder, på sociale medier. Følg med i, hvordan udviklingen er. Og så er de helt basale ting. Det er sådan noget som at lukke vinduer og døre. Det lyder banalt, men det er faktisk der kommer rigtig mange skader hvert år. Yderligere så kan man kigge på, kan vandet komme væk fra huset? Er tagrenderne renset? Det kan nås på en eftermiddag, så det er en af de ting, man godt kan gøre, når der er kommet et varsel. Og så skal man vide, hvor er det, man kan få fat i sandsække, plastik, til at få dækket ved trappeskakter, ved ventilationshuller i fundamentet. De steder, hvor vandet kan trænge ind, skal man være klar til at dække med sandsække. Der er løsninger til rigtig mange af de her pludselige opståede situationer, men det kræver man lige at forberede en smule, og allerbedst, så er det jo i solskin godt være at lave forebyggelse.